omkring 50 kvadratmeter stort. Han går der på hurtigt. Ja, det går sandelig stærkt, det der. Så er den første allerede landet ude i helikopteren, som vi ser det. Det går nemlig stærkt. Så kommer den næste der. Og hvor er den? Den kommer lige der. Går lidt roligere. Og så kan I se, at faldskærmsspringer nummer 2, det er Niels, der kigger mod hovedlyssiden, han er på vej ind derned, og det går ekstremt hurtigt. Kan han selv bremse, når han kommer ned? Ja, så bremser de farten af. Så kommer den tredje Og så er deroppe. der en lille fly der hen. Ej, ja. Altså, jeg er glad for, at jeg ikke... Så kommer den tredje altså ned også, og det går jo